senere i videoen. Det her det er en harlort. Jeg hører noget. Det er Krampus' sæd. Det er Krampus' levende sæd. Hvor 4 biodrenge drager ud på en dumbastig jagt. Så gør det klar til biodrengene på spøgelsesjagt. Harskoven Edition. Okay gutter, så en af mine gamle venner har sendt mig en link til Harskovens database. Og der er en liste over de væsener, vi kan støde på. Så først, ikke farligst, men først, der har vi Krampussen. Vi har Pupu Bauer. Pupu Bauer gemmer sig i træerne, elsker at skyde sit hvide skum på forbipasserende. Pas på, ikke få det i øjnene. Det er farligt. Okay. Så har jeg Gatormanden. Gatormanden er en af de farligste simpelthen. Her har jeg et billede af ham. Ups, det er det forkerte billede. Ups. Nej, det er ham her. God, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Her har vi ham. Det ser stadig frygtindgydende. Ja. Det er Gatormanden. Farligt væsen. Og sidst men ikke mindst, Fuglemanden. Ham har jeg jagtet hele mit liv nærmest. Han er fucking farlig. Ham skal vi finde. Ham skal vi bare finde. Gratis tandferie i Budapest. Skal vi ikke lige vente til døren åbner? Ja, det ligner det lige her omkring. Ja, jeg er kommet ved stationen. Og skal vi bare begive os ind i det? Det der har alle kvinder brug for. Let's go! Shit mig nu. Okay, det her som sagt, skal bruge den til at finde monsterne. Jeg havde ikke forventet, at den samler allerede noget op. Har du bid på med det? Se. Det er tegnene på en ulemand. Han har krasset her. Han har simpelthen krasset. Så det er et godt tegn. Jeg tror, vi skal længere ind i det. Det begynder at blive scary, det her. Øj, den der bipper, når der er spøgelser i nærheden. Ja. Så har vi Mattis pind, der viser os vejen. Den bevæger sig allerede lidt, så vi kan mærke, eller vi kan se i hvert fald, at der er spøgelser i nærheden. Har I forventninger til at møde? Ja. Jeg tænkte, ja, Matti fortalte os noget om en ulemand. Nogen kalder den også Karamskoven. Jeg tror, jeg encounterede den tilbage i den. Okay, det. Hvad er der fangst, Matti? Vent. Der er noget i nærheden. Matti. Løb efter ham! Løb efter ham! Hvem fanden? Jeg har ikke liv! Jeg har ikke! Nej, er det Tistrup? Hvad fanden laver I her? Hvorfor stinker så meget? Har du pisset i bukserne? Regel nummer 1 af spøgelsesjæger. Altid pisse i bukserne, når spøgelser løber efter jer. Det er ikke pisse, jeg lugter. Regel nummer 2. Altid lave lort i bukserne. Men hvad fanden laver I her? Der er dødsens farligt, mand. I ved godt, det er alle helgens aften. Der er spøgelser. Jamen, det er sgu det derfor, vi er kommet. Vi er ude at jage dem, Vi skal jage dem. Ulemanden. Jeg vidste ikke, I også var spøgelsesjæger. Gør det med det. Ja, jeg kender dig jo godt. Kan jeg se? Kan det se. Men lad os komme i gang. Men vent i. Den blinker stadig. Hvis det ikke var dig, den blinkede af,
Hvad blinkede den så af? Jeg skal komme videre. Men jeg kan lugte harlort. Der må være et harmonster i Det er sådan en harskov. Har du fundet? Harlort, jeg ved ikke hvordan. Det her, det er en harlort. Harmonsterlort, for at være mere eksakt. Det er en sjov lugt. Hvad fanden? Du skal ikke røre noget ved noget uden dine spøgelseshandsker, mand. Fuck, okay. Lad mig røre. Du har måske nogen selv med, eller hvad? Ja. Okay. Lige så godt. Jeg ved ikke, hvordan jeg kunne. Helt rookie, Anna, ikke? Men har du overhovedet nogensinde jagtet en monster før? Nej, det er faktisk min sjovt at spørge. Det er faktisk min første gang. Det kan man godt se. Kan I se det der? Det er fandme harsvampe. Du må harveste dem med det samme. Jeg har da aldrig set en har med en list. Næste Tesla, kan jeg få æren? Nej. Lys, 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 lys. Det er tilbage til hovedkvarteret med dem. Så then we'll get to the bottom of this. Hvad er der at komme til? Er der noget lyske her om herfra? Jeg ved ikke, hvor jeg skal starte. Hvor vil du starte? Ja, det ved jeg da ikke. Det var det, jeg sagde. Nå, okay. Nej, du må ikke træde i dem. Når først du begynder at træde i dem, så kan du ikke stoppe. Jeg skulle jagte i harsvamp. Du har jogget i harsvamp. Fuck, der er meget lys. Så snart du jogger den første gang, Så kan du ikke stoppe igen. så kan du ikke stoppe igen. Taler du Du er erfaring? Ja. Nej, nu jagter du også. Testrup, jeg tror, du har gjort noget for. Hvad skulle jeg have gjort? Er skoven ved at være sur på os? Nej, jeg tror det ikke. Kan I mærke, at vi er kommet ind? At vi har penetreret skovens indre? What? Ja, normalt kan de ikke mærke det, når jeg gør det. Lidt om at tænke. Skal vi til at prøve at kommunikere med dem, se om vi kan få kontakt? Det er trods alt noget tid siden, vi har... Ja, der har ikke været meget aktivitet. Nej, den blinkede tidligere, så det kan godt være, at vi skal til at kommunikere. Jeg ved ikke, hvad. Det er virkelig meget brug. Jeg troede, det var Hold ikke en pose. Altid tage monsterhandskerne af, før du pisser. Fordi jeg kan ikke vide, hvor de har været. Okay, det var bare det. Pisser du, Matti? Det gør han. Kan man lige zoome ind? Nå, sorry. Ja. Vi vil nu prøve at kommunikere med spøgelserne. Til det har jeg taget den her med. Hvordan vil I gøre det? Jamen, jeg tænker, Downey han har jo claimet, at han er sådan en ekspert, så vi prøver med ham. Så det man gør, det er, at man simpelthen bare tager den på. Så er der noget, der vi kan justere her, som justerer efter spøgelsesfrekvens. Og ja, jeg kan ligesom bare vise det i action her. Så det var noget tid siden, den der EMF-reader gik i gang, så det kan være, at det måske ikke er der nogen steder. Du skal lige, Skal tænde for den. Den er ikke tændt. Downey, jeg har det på fornemmeren, du bare Downey, er du sikker på, laver... at du starter? Ja. Der var lige tekniske problemer. Ja, gutter, jeg hører altså, jeg hører noget. Prøv at høre selv. Jeg tror...
Fuck, jeg får ondt i armen med at holde det. Vores ting er her. Hvor går... Han har fundet et spor. Der har fundet et spor. Må jeg høre? Må vi høre? Hvad? Det er ikke for sarte chef. Hvordan kan du få rød lys? Eller nu er den slukket. I skal ikke. Jeg tror kun det er Dagny, der kan holde til lyden. Kan du prøve at sætte op til kameraet? Eller op til mikrofonen? Ja, jeg kan prøve, men det kan godt være, at de ikke gider at tale til mikrofonen. Hvis I ikke kan høre noget, så er det fordi, at de er lidt sky i det. Men, og Maddie vil lige prøve. Jeg tror, det var Krampus! Bro, det var Krampus, det der. Krampus, ham har jeg ikke... Viste jeg ikke Krampus? Nå ja, det gør jeg. Jeg tror jeg. Hvad skete lad der mig med lige, Testrup? hvor min ting? Hvorfor blev Testrup så stille? Ja, tak. For satan. Hvorfor blev Testrup så stille? Der var ikke noget. Jeg tror ikke, han kan lide. Er der nogen, der kan huske, hvor vi kom fra? Nej. Jo, dernede og så til højre. Så hvad for en vej skal vi for at komme videre? Den vej. Den vej. Okay, lad os gå den vej. Nej, var det ikke den vej? Vent lige. Var det ikke den vej? Gutter, jeg tror altså, at Krampus han med sig med. Nej, det her det er til at lokke, Okay. til at lokke ulemanden. Jeg kender et par stykker, du kan lokke med sådan en pose der. Nu er det ikke dig, vi skal lokke. Nå, for så er der. Du kan måske da gerne få en. Nej! Du skal ikke give vores mading væk. Hvad fanden laver du? Du skal ikke noget plastik til skovbunden. Vil du have Krampus lægger mærke til os? Ja, vi skal fange ham. Vi mister elementet af surprise, hvis du gør så han allerede opdager os. Prøv at høre, vi er spøgelsesjægere. Spøgelsesjægere. Jeg kan dufte skum. Ja, Ja tak. Vi er spøgelsesjæger, og vi bliver ikke spøgelsesjagtet selv. Hallo? Det er mading! Fuck, laver du? Og spiser du den selv, Dagny? Krampus, bro. Okay. Så. Men hvor skal vi så lægge dem for den? På jorden. Hvad vil I gøre, hvis I møder Krampus? Vil I tage ham med hjem? Fange ham. Jeg vil gøre det som en hver anden spøgelsesjæger. Jeg vil gøre freaky shit med ham. What? Og så fange ham. Og så fange ham. Tag en smagfrø. Smag. Få ham til at tage ind med. Smag ham. Ja. En stikprøve. En lille stikprøve. Et træ. Den er skåret over. Det må være Krampus. Det må være Krampus' værk, det der. Der må lige se den nærmere. Nej, det er Krampus'er. Det er Krampus'ers børn. Film det. Shit, der er Krampusbørn over det hele. Film op. Det er Der er Krampusbørn over det hele. Det er Krampus' sæd. Det er Krampus' levende sæd. Nummer 1 regel. Aldrig fodre Krampus' børn. Men nu burde han komme om ikke så længe. Eller hvad? Komme. Det er jo skum. Ej, jeg ved ikke, hvordan reglerne er til at stå. Burde han komme? Nej, så er jeg syg. Burde han komme? Kom. Når han ser Det var hans børn her jo. Så han burde komme. Krampus har det ikke et særligt godt forhold til sine børn. Men kommer han, når han kommer ind? Nå, men så må det betyde, at han er taget væk fra dem, så vi skal videre ind. Altså, hvis jeg kender Krampus ret, så er en juleskum ikke nok til at få ham tilfredsstillet. Ui, kan I høre det? Spis, min dreng. Spis. Spis. Nå, stik. I'm getting some cram pussy tonight. Okay. Nu gør vi noget meget farligt her. Vi træder på Gatormandens territorie. Pas på iler. Gummistøvler. Pas på ilerne. Det er rigtig fået tøj på. Pas på, du ikke bliver slugt af Gatormanden. Godt, han er. Min skur lugt allerede rød. Er der ikke en... Hvad film der han? Ui, en anden sted. Jeg tror, der er en bro måske. Han er på sporet af skutter. Hvad med det? Har vi problemer? Nej. Det er bare, der er 2 veje at gå. Den der og den der. Jeg skal lige konsultere pinden. Om jeg skal have en lille skum. Mads, det var den sidste juleskum. Hvordan skal vi komme tilbage nu? Det skal nok gå.
Men den smager altså bare så godt. Gutter. Pinden har talt. Fuck. Den er ekstatisk. Åh! Den er meget livlig. Okay, gutter, jeg tror, vi skal den der vej. Og det begynder at blive lidt tættere pakket med de her træer her, synes jeg. Er det Krampus' værk der? Er der egentlig bøger om Krampus? Der er kun myter. Matti kan vist forklare en del om myterne. Han har læst op på det, inden vi trådte ind i skoven. Ja. Harskovens database. Det er ikke det, de vil have, du ser dem. Det er det, de vil have, du ikke ser dem, tror jeg. Og Krampus... hvis det vidste Krampus var, ville de jo aldrig komme til skoven. Det er derfor, vi skal finde ham. Det er derfor, Fuck, hørte I det, gutter? Okay. Hvad fuck? Nej, der ligger noget herinde. Hvad fuck? Monsterkage. Monsterkage. Gutter, hvad fuck er det her Krampus? Og en der på tilbud. Fuck mig. Krampus. Det behøver du jo slet ikke. Men kan han godt lide os? Nu har jeg dårligt samvittighed over, at vi prøver at fange den. 23 kroner. Nå, men der er jo ikke andet at gøre. Jeg tror ikke Krampus er op lige nu, siden han kunne vælge at købe tilbudsvarer. Tilbudskage. Jeg tror virkelig ikke, Krampus budgettet holder. Så er det... Ja, det er et stykke Krampus. Et stykke Krampus. Lad mig få Krampus. Det er en snask. Shit! Du kan godt få den bare på næsten. Du vil lige finde. Også bare sådan spise det. Skål. Lad os lige smage på Krampus. Det igen. Skål. Så spiser vi spøgelser. Jeg har lige rørt ved spøgelser. Jeg har svampet. Du blinker med det. Hvad lige. Blinker han? Kom det. Så ved jeg, en spøgelser. Det her det er en maske, jeg har taget med hjemmefra. En maske. Så Krampus tror, at jeg er en af hans egne. Hvordan ved du, hvordan Krampus ser ud? Jeg ved det ikke. Jeg købte den her i en butik i Svendborg. Han sagde, han kan Krampus ved, hvordan den så ud, så gav han med den, og koster 20 kroner. Nu er vi åbne ret. Ja, så ser det sort ud. Hvad er det, vi har fundet? Det er sådan et bålsted deroppe. Jeg tænker, at vi alle sammen har brug for en pause. Det har været en hård Krampusjagt. Ja. Så nu slår vi egentlig bare lejr, og så ser vi, om vi kan finde flere spor. Rundt på den. Nu har jeg dig aldrig. Nej! Når først du hedder... Jeg kan ikke stoppe. Når først du rider på Krampuscyklen, kan du ikke stoppe igen? Nej, det kunne jeg Idiot. Det er en falsk Krampuscykel. Hvad fanden laver du? En par stor. Tag hensyn til dyrelivet og andre besøgende. Det er Krampus, det der. Det er hans fætter. Hold da kæft. Fuck. Hvad hedder hans fætter? Shit. Jeg har brug for at sidde noget. Hvordan fik du ud af det, at det var hans fætter? Du skulle da genkende ham. Jeg begynder at få det helt dårligt. Du skulle da ikke bare passe på dyrelivet. Er det ikke lidt vådt her? Kan man godt sætte? Jeg begynder at tænke over, om den her tur overhovedet var det værd. Det kan være lige så den Er der nogen, der har noget at spise? Jeg har ikke. Jeg er sgu heller ikke. Jeg er heller ikke. Mads? Er du nu sikker? Jeg er helt sikker. Er der noget, du vil dele med os andre måske? Jeg er sulten, Mads. Ja, tak. Men jeg tror, vi skal gemme det til senere. Hvad fanden skal vi bruge det til senere? Hvad er det for noget? Slik. Hvorfor kun det? Et stykke. Jeps. Det handler om at holde. Skål for en god Krampusjagt. Er der Skål noget, på der den. ikke er lakrids i? Nej. Jeg giver da ikke lidt. Skål. Det burde bare være.
Skål. Jeg gav den til dig, så siger du skål. Ja. Nå, men Skål. jeg vil jo netop ikke have den, fordi det er lakrids. Er du dum? Du kan godt holde lidt lakrids ud. Hvis du kan holde Krampus ud, kan du holde lakrids ud. Lakrids er værre. Nej. Jeg tror, hvis der er lidt, I har mødt Krampus som Testrup, Krampus Krampus smager tilbage i 1995. Jeg kan jo godt smage Krampus. Det ved du ikke. Stol på mig. Hvis han var nu, som han var tilbage i 95, så kan du ikke smage på ham. Tror du ikke, han er blevet bedre? Og jeg kan kun forestille mig, at han er blevet værre. Jamen værre med tid. Er det ikke det, synes jeg? Det gør Krampus. Fin vin. Det gør Krampus, han bliver værre med tiden. Nå, gutter, det kan være, at vi skal... Vi må hellere rykke. Og på den note. Har Krampus-cyklen overtaget Mads? Det tror jeg. Ja, du ved, hvad man siger. Snart man skøjter på den, kan man ikke holde op med at skøjte. Jeg troede, det var en falsk en. Ja, det kan man. Det kan man så. Placebo-effekten. Jeg tror ikke, det er placebo-effekten, det der. Det var en krabbuspind. Wow, what? Hvad var det? Det har begyndt at blive meget. Det var lige, hvor din ånde var en person. Jeg tror bare, det var mig. Er vi ved at blive... Jeg tror bare, det er en normal pind. Jeg tror, vi er ved at blive skøre, gutter. Jeg tror, vi er ved at blive skøre. Men har I egentlig lagt mærke til... Vent, gutter. Mads! Jeg blev bare så sulten. Gutter? Er der nogen, der har lagt mærke til, hvor vi overhovedet er? Nej. Nej, Nej. Jeg troede Maddie havde styr på det. jeg troede, Mads havde styr på den. Men jeg troede, Dagny havde styr på det. Men jeg tror, det var Maddie også, der havde styr på det. Jeg troede, det var Krampus, der havde styr på det. Shit. Fuck mig, man. Fuck det her, man. Hvad med Google Maps? Vi kommer aldrig hjem igen, vi kommer aldrig hjem igen. Vi nåede toget på vej hjem. Så på vej hjem nu. Vi skal vente 12 minutter eller sådan noget. Er der mere slik tilbage den der? Vil I lave outroen eller hvad? Husk at like og subscribe og... Press that like. For hver 5. like, så giver vi en Krampusgave, en stor Krampus. Og hvis vi har, vi skal hen og... Hvis vi har, vi skal hen og finde Krampus igen, og hen og lede efter ham, og måske finde ham den her gang, og have endnu en Krampuskage, så giv os 13 likes, så tager vi en Krampus-idé. Og så kom med Krampusen, og så tager vi en Krampus. Kom så. Og så er der ikke mere at sige end... Adios!